Okay, hej alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video vil jeg smage sådan en her Kinder Joy. Kinder J-O-Y. Det er noget kinderhalløj. Så oppe i toppen, jeg tror det er heroppe, så burde der være noget legetøj. Og hernede i bunden, der skulle der være en is med en ske, der følger med. Så vi prøver bare lige at åbne den. Jeg har glædet mig hele mit liv til at smage det her. Okay, så det her det er skeen. Lidt mærkelig ske. Nå, så starter vi med... Vi starter med legetøjet. Så der er det her legetøjet. Ja, det er legetøjet, det her. Jeg har fået en racerbil. Hvis jeg skal bygge den her bil i min næste video, så smid lige et kæmpestort like og subscribe lige hernede. Okay, så gør jeg det i min næste video. Så tager vi den her is. Den har jeg virkelig glædet mig meget til. Vi har skeen klar her. Og der er altså blevet fundet noget, der er giftigt i sådan nogle her, men det er blevet fikset. Det ser lækkert ud, mand. Shit. Den dufter godt, mand. Den er virkelig hård. Hold da op. Wow. Okay. Det smager virkelig godt, men det er satme heller ikke blødt. Ej, nu sidder den fast på min hånd. Sådan. Jeg kan bare vaske fingre bagefter. Det smager godt. Det kan kæmpe anbefales det her. Køb sådan nogle her. Man kan købe sådan nogle her i den slikbutik, der hedder Slik World. Altså slikverden. Der kan man købe den henne ved kassen. I en hylde. Den er altså god. Lige om lidt, så skyller jeg lige det her af. Men videoen skal have... Giv lige videoen 10 likes. 10 likes, så samler jeg den her bil, og så kan jeg se, hvordan den ser ud. Den er virkelig svær. Tror jeg. Jeg så lige, hvad for en farve den var. Ja. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Smag det her. Og så hvis I ikke kan huske, hvad den hedder. Den hedder Kinder Joy. Ja, det står lige omvendt for jer, men det staves K-I-N-D-E-R mellemrum J-O-Y. Den skal jeg købe. Det er en af mine yndlingsslik. Seriøst. Jeg elsker det. Nå.
Det var alt for den her video. Som sagt, tak fordi I har set med. Jeg håber også, I kunne lide den her video. Så ses vi også i den næste video. Hej, hej.